sammen. Velkommen til den her video. Oh my god, det er længe siden, jeg har siddet foran kamera på den her måde og bare kigget på jer og bare snakket til jer, hvis man kan sige det. Og i den her video, så kommer jeg til at dele noget med jer, som jeg virkelig holder nært og som jeg virkelig elsker. Og det er nemlig kokosolie. Jeg elsker kokosolie, og det er noget, som jeg virkelig bruger. Jeg siger dig, der kan ikke gå en hel dag, uden at jeg har brugt kokosolie. Og det er, fordi jeg bruger det til så mange forskellige ting. Og i den her video kommer jeg til at dele med jer, hvorfor jeg elsker kokosolie, de forskellige fordele ved at bruge kokosolie, og hvordan man kan bruge kokosolie, altså de forskellige måder, man kan bruge kokosolie på. Ja, så hvis du er en af dem, der virkelig elsker kokosolie, og som er fan af kokos generelt, så er den her video til dig, og den her video også til jer, som er nysgerrige omkring, hvad er den store hype omkring kokos generelt. Ja, fordi der er rigtig mange, som elsker det her produkt her, og det er der en masse gode grunde til. Og det kommer jeg blandt andet til at dele med jer i den her video, så husk at like den her video, hvis du elsker kokos. Og ja, lad os komme i gang med videoen. Jeg vil gerne starte ud med at forklare jer, hvorfor jeg elsker kokos. Og en af grundene til det er fordi, at det smager så godt. Det smager sådan sødt, og for eksempel smager kokossukker, det smager sådan af karamel. Sådan dejlig, varm, sød smag. Jeg kan ikke rigtig beskrive det. Jeg ved bare, at det smager mega lækkert, og det er sådan sødt. Og hvis du bruger for eksempel kokosolie eller kokosmælk i din mad, så kommer din mad til at smage sådan dejlig cremet sød-agtig. Den får sådan en cremet sød smag. Og det er noget af det, jeg sådan virkelig elsker. En anden grund til, at jeg elsker kokos, er fordi, at man kan bruge det på så mange måder. Blandt andet findes kokos i fast form, i olieform, som I kan se her. Og i olieform kan man bruge det sådan på så mange måder i virkeligheden. Jeg bruger det for eksempel til mit hår, på min hovedbund, der tager jeg sådan en lille klat olie på min finger og bare sætter det, smører det rundt på min hovedbund. Blandt andet hjælper det ens hår med at vokse og til at dræbe bakterier i ens hovedbund. Der er også nogen, der siger, at det fjerner lus. Det har jeg ikke prøvet før, men jeg har læst, at det også kan fjerne lus, så hvis du har lus derude, prøv det og skriv til mig, om det hjælper. Jeg ved det ikke. Men det er med til at dræbe bakterier, og hvis nu man har sådan en irriteret hovedbund. Jeg vil lige sige, inden jeg går helt ind i dybde med det her kokosolie noget, så vil jeg lige sige, at det er ikke alle, der kan tåle kokosolie. Så det er meget vigtigt at prøve det på ens hånd eller på en lille bitte sted på ens ansigt for at se, om man bliver irriteret, fordi der er nogen, der ikke kan tåle kokos. Men jeg er heldigvis en af de heldige, som godt kan tåle kokos, så for mig så bruger jeg det på min hovedbund, og det irriterer ikke min hovedbund. Og jeg har lagt mærke til, at mit hår vokser virkelig, virkelig meget, når jeg bruger kokosolie, og det giver håret også noget, en virkelig dejlig shine. Og det styrker hovedbunden, og fjerner bakterier fra hovedbunden også. For eksempel fjerner det, hvis man har skæl. Hvis man har skæl på hovedbunden, så hjælper det, hvis man putter noget lidt kokosolie, inden man går i bad, inden man vasker håret, så kan man lige sætte noget kokosolie på hovedbunden. Og så kan man gå i bad og vaske det ud med ens shampoo og balsam. Hvis du gør det et par gange i løbet af en uge eller to, så burde det være fjernet. Men kun hvis du bliver ved med at gøre det selvfølgelig. Så det hjælper også mod det. En anden ting er, at det også får ens hår til at være meget blødt og dufter. Jeg siger dig, det dufter vildt godt. Jeg elsker duften af kokos. Jeg ved ikke, måske er der nogen af jer, som ikke kan lide det, men jeg elsker det, fordi det smager sådan, eller det smager. Det smager og dufter sødt, hvis vi kan sige det. En gang imellem bruger jeg det på mine øjenvipper til at styrke dem og til at få dem til at vokse længere.
Jeg gik ind, der var en gang, hvor jeg gik en hel, jeg tror det var 2 eller 3 uger, hvor jeg gjorde det hver eneste dag. Hvad siger jeg, det voksede vanvittigt langt. Og nu har jeg bare sådan nogle lange øjenvipper. Vi kan også undersøge det på nettet. Der er rigtig mange, der også har prøvet det før, og det er deres øjenvipper også vokset længere. Men jeg vil ikke sige, at det vil virke for jer alle sammen, fordi som I alle sammen ved, vi har forskellige krop, og vores krop reagerer anderledes. Så, men min øjenvipper vokset var fået rigtig meget af det, der jeg brugte det. En anden ting, jeg også bruger kokosolie til, er at massere min krop, hvis nu er rigtig øm, så er det rigtig godt at massere det med noget kokosolie, for det så løsner det musklen op og varmer musklen op. En anden ting, jeg også kan lide, er at smøre det på min krop, efter jeg har været i bad. Få ens hud til at være rigtig blød. Jeg siger jer, min hud, den bliver mega... Jeg siger jer. Min hud bliver så blød, når jeg bruger kokosolie på den. Og plus, den dufter meget bedre. Hvis man gerne vil have, at ens hud bliver rigtig blød, så kan man lave sådan en scrub, hvor man blander kokosolie, havsalt og noget olivenolie, og så skrubber det på ens krop. På den måde så fjerner det en masse af de der døde hudceller, og får ens hud til at være mega blød og duft mega godt. Kokosolie er meget fugtgivende, så man har ikke engang brug for at sætte påføre creme, efter man har scrubbet ens krop. Hvad kan man ellers bruge kokosolie til? Man kan bruge kokosolie til at stege mad. Man kan bruge det til at lave wok for eksempel. Og kokosolie er en meget bedre alternativ end køkkenolie. Og det er noget, jeg bruger rigtig meget også. Det fjerner bakterier, og det smager rigtig godt. Så hvis du har lyst til at lave en wok eller stege noget mad med en sundere alternativ end bare køkkenolie, så brug noget kokosolie. Jeg siger jer, jeres mad vil smage så godt, og I vil være taknemmelige for, at jeg lige har delt det her med jer. Og en anden ting, man også kan bruge kokosolie til, det er at fjerne bakterier og få en sundere mundhygiejne. Hvis man tager en spiseske kokosolie og putter det i munden og bare, hvad hedder det, vender det i ens mund, så fjerner det en masse bakterier og renser ens tænder. Og faktisk har jeg også læst, at det får ens tænder til at blive meget hvidere, hvilket også er rigtigt. Det får også ens ånde til at være meget friskere og gør faktisk også, at din hud også bliver meget pænere, og din indre bliver også renere, og det er vildt, fordi at der er så mange fordele ved, at man kalder det for oil pulling, fordi at man swoosher, jeg kan ikke beskrive den der bevægelse, men man vender olien i ens mund, som gør, at det fjerner en masse bakterier, fordi som I måske ikke ved, så er der rigtig mange af de sygdomme, vi får, de starter i vores mund. Så hvis du fjerner de bakterier, du har i din mund, så har du færre sandsynlighed for at blive ramt af en virus eller noget sygdom. Så det vil jeg også anbefale. Jeg har gjort det en gang imellem. Jeg vil ikke sige, at jeg gør det hele tiden, men jeg gør det en gang imellem. Og jeg synes, det føles så rart, efter ens mund føles, altså ens mund føles meget friskere af det. Men I skal passe på, I må ikke synke olien, når I gør det. Så derfor start ud med en lille portion olie, og så spyt det ud. Det er meget vigtigt, at I spytter det ud, fordi den samler alt bakterier, og hvis I synker det, så er det ikke en god idé. Så husk at spytte det ud efter, så I fjerner bakterierne. Kokos er også god til at give en energi. Den indeholder en masse god næring, som får en til at være meget friskere, hvis man kan sige det. For eksempel kan man drikke noget kokosvand, som gør, at man får meget mere energi gennem dagen, eller noget kokosmælk. Eller du kan drysse noget kokosdrys på din morgenmad, så vil du opleve, at du har meget mere energi gennem dagen. Jeg har mere at sige om kokosolie. Jeg håber, at I har nydt den her video, og at I kan bruge nogle af de informationer, jeg har delt med jer. Jeg synes, I skal undersøge det os selv. Der er rigtig meget mere information om kokos, end det, jeg har delt med jer i den her video. Jeg håber virkelig, at I vil prøve noget kokos i en eller anden form for kokos. Om det er kokossukker, kokosmælk, kokosvand eller kokosolie. Så vil jeg anbefale, at I prøver en af de former, der er for kokos. I må gerne kommentere på neden, om I også er stor fan af kokos. Og jeg håber, at I som altid
får jer en fantastisk, vidunderlig dejlig dag. Hej hej! Jeg skal lige blive færdig med den her bane på Candy Crush. Åh, jeg mangler kun én. Kun én for at klare banen. You do shit on purpose. You get mad and you break things. Feel bad, try to fix things. But you're perfect, poorly wired circuit. And got hands like an ocean. Push you out, pull you back in. Cause you don't judge me. Cause if you did, baby.